Okay. Skal jeg bare ja. Her der er et diagram, som taler eller siger noget om vandets indhold af ilt i milligram per liter. Og her den røde streg, det er en sø med forurenet med organiske stoffer, og denne her blå streg, det er en ren sø. Og når vi siger en sø forurenet med organiske stoffer, så er det stoffer, som der kommer for eksempel fra spildevand. Grafen inddeler os i dag og nat, og vi kan se, at den søen, der er forurenet, har et kæmpe iltforbrug om natten og et kæmpe ilttilførsel om dagen. Og grunden til det er, at det her organiske stof, det fungerer som næring til nedbryderkæden, så de går virkelig meget i gang med at nedbryde, og det gør, at der kommer en masse organiske stoffer i vandet. Det sker der, når de nedbryder næringsstoffer, når de nedbryder. Og når der kommer mange næringsstoffer i en sø, så kommer der mange planter, fordi det er det, de tit vokser af. Så der kommer rigtig mange planter, det gør om dagen, når der er sol, så bliver der dannet virkelig meget fotosyntese, så der kommer rigtig meget ilt. Men om natten er de her mange nedbrydere i gang, men planterne skal også respirere, så der bliver brugt voldsomme mængder af ilt. Med sin rene sø er det meget mere monoton, hvor at planterne bruger lidt mere ilt om natten, fordi de ikke kan producere mere ilt, og om dagen producerer de mere ilt, fordi der er sol.